Sådan. Ja. Der går cirka en halv time, så er det helt tørt, og det er fuldt hærdet efter 6 dage. Ja. Så kan den bare stå der. Du skal jo egentlig tænke maskiner, du skal tænke håndværktøj osv., for nu er der stadig en del tilbage i flasken, og det kan man simpelthen gå ned og smøre på hvad som helst. Ja. Så har politiet en mulighed for at gå ind og aflæse den kode, der er i, ja, der så gør, at de kan finde frem til, at den er registreret som Risekirken. Går vi ud og mærker her i revner, riller osv., jamen så selvom man prøver at begynde at slibe i objekterne osv., så vil du faktisk stadig have et spor tilbage, der gør, at vi kan finde frem til ejermanden. Nu har vi før oplevet, at der er kirkesølv eller andre værdigenstande fra kirke, der bliver stjålet. Og vi vil gerne have, at det står fremme. Kirken er åben hver dag. Det er en vejkirke, og det vil sige, at alle kan få lov til at komme ind. Men så er du en gang imellem nogle uheldige elementer, der gerne tager lidt med. Og det er det, vi gerne vil undgå.